Hos Lejeboligmægleren har vi sammensat et team, der er yderst erfarne inden for udlejning. Både hvad angår opstartsfasen, marketing og den administrative del, og derudover er service en stor del af vores DNA. Men lad mig lige uddybe det lidt mere. Vores team brænder for udlejningsprocessen. Det starter i vores marketingteam, hvor der er stor fokus på at matche de rigtige lejere med de rigtige boliger ved brug af push-markedsføring. Derudover afsætter vi budgetter til hvert eneste projekt, så vi er sikre på at ramme de rigtige målgrupper med vores boliger, og vi sørger for at overvåge performance, så vi kan ændre fra dag til dag. Vores team er castet til at bestå af service-mindede unge mennesker, som forstår vigtigheden af at være tilgængelige 12 timer i døgnet. Og så er de trænet specifikt til udlejningsprocessen. Vores hovedfokus er altså at give en god service og at være gode til mennesker. Og det gør altså, at vi har nogle rigtig tilfredse lejere, der kan mærke, at det er en professionel, de taler med. Vi kan være med helt fra opstartsfasen, hvor vi kan bidrage med sparring angående huslejefastsættelse, samt påbegynde udlejningen før et projekt står færdigt. Det kan vi, fordi vi er proaktive på push-markedsføring, hvor vi gang på gang formår at finde nye lejere. Så hvis du ønsker at gøre som vores eksisterende kunder og bruge os som lejeboligmægler, så kan du vide dig sikker på, at vores faglige stolthed gør, at vi altid vil gå en ekstra mil for at udleje lige præcis dine boliger.